Nej. Nå, men det er, når man tager gener fra en egenskab, for eksempel fra en plante, og prøver den over en anden plante, for at den får de samme egenskaber. Ja. Så for eksempel, hvis man giver en tomatplante nogle egenskaber, så den ikke bliver blød, når den modner på den skin. Jeg synes, det er noget værd. Hvordan kan det være, at du har den holdning? Jo. Det du, jeg er jo i gammel skole. Ja. Ja. I havde måske ikke så meget, kendte ikke så meget til genspasning dengang? Nej, jeg synes, det er noget værd noget. Nej, det synes jeg ikke, man skal. Så du synes ikke, at man skal bruge til at og planter der? Nej. Hvad så? Der har jeg ikke nogen mening om. Det må de selv om. Hvad så nu? Så med genspasning med mennesker, er det noget andet? Slet ikke. Slet ikke. Hvordan kan det være, at du har sådan en holdning? Jamen, jeg synes, vi skal være sådan, ja. Vi skal ikke gå med det. Sådan er det bare ikke i samfundet. Altså, det mener jeg bare ikke, at man skal til at begynde at... Vi mennesker skal være sådan, Ja. Nej, det synes jeg heller ikke. Det er jo. Jeg kan godt se ideen i det. Ja. Men nej, fordi jeg synes ikke, man skal gå ind og pille ved naturen. Hvad så, hvis man... Hvad synes du egentlig om gensplejsning af mennesker? Jeg synes ikke, at man skal blande gensplejsning og mennesker sammen, fordi gensplejsning er noget, man gør, før barnet er født. Det vil sige, at man heller ved, hvordan barnet skal være. Og vi er jo unikke. Naturen er vigtig at den, på den måde, at den skaber sådan nogle væsener, som er forskellige hver for sig, og det skal de være. Så det skal vi slet ikke pille ved. Vi ved ikke, hvad mennesker vil blive til, og hvad det vil gøre for sig selv, eller gøre for os andre, og derfor er det rigtig vigtigt, at vi ikke sætter ned i vejen, fordi der er brug for, at der er nogen, der er svagere end andre, fordi de giver os andre noget, og samtidig så kan vi give dem noget. Det er Ligesom med Darwins teori. Nej, det er Darwins teori, det er noget helt andet. Det er spørgsmål om survival of the fittest, og spørgsmålet er jo, hvad der er mest stærkt. At man er handicappet og klarer sig igennem det, viser et eksempel for os andre, hvad der er styrke. Og der er mange ting i det her, jeg kunne blive ved. Hvad med dig, Anders? Hvad er din mening om gensplejsning af mennesker? Jamen, jeg synes, det er fint, hvis man går ind og gensplejser på fosteren, fordi det kan spare personen for en masse fremtidige sygdomme. Og hvis det vil spare personen for en masse fremtidige sygdomme, jamen så vil det også spare samfundet for en masse penge. Så rent økonomisk, så synes jeg, det er en god idé, at man går ind og gensplejser fosteren. Og så er der også det, når man går ind og gensplejser foster, så går arveanlæggene jo videre til den næste generation, så de heller ikke bliver syge. Det kan jo være alvorlige sygdomme. Så jeg synes, det er en god. Ja. Hvorfor tænker du ikke, at man skal udnytte gensplejsning af mennesker for... Altså, hvis de nu for eksempel har en sygdom, så kan vi hjælpe dem. Altså, på den måde ved at gensplejse. Give dem nogle gener, så vi ved, at de ikke får den sygdom eller noget. Jeg kan godt se fristelsen i det. Jeg kan godt forstå fristelsen i, at man synes, at det er godt at udrydde nogle ting. Vi udrydder jo også sygdomme som sådan, ikke? Altså forskellige voldsomme sygdomme, som tuberkulose og andre ting, prøver vi i hvert fald at holde ved, ikke? Og det er jo fint nok. Jeg tror, det er vigtigt, at der alligevel er en mulighed for, at vi ikke er perfekte. Det er mest det, jeg tænker på. Selvfølgelig, hvis der er nogle sygdomme, som man kan gå ind og helbrede, som er meget fatale, så kunne det være interessant. Men jeg synes, det er sådan nogle ting, som at sørge for, at man ikke mangler et ben eller sådan noget. Det synes jeg, vi skal pille ved. Altså det med, at vi ikke er perfekte, det synes jeg er vigtigt. Men livstruende sygdomme, som kan have store lidelser, det kunne være interessant at kigge på. Men det andet, jeg synes, nej, det vil ændre på vores oplevelse af hinanden. Så det vil jeg ikke pille ved. Synes I, man ændrer på menneskets integritet ved at benytte gensplejsning? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, man sparer vedkommende for en masse trælse ting, og muligvis pårørende og familie for også en masse. Så jeg synes, det er en god idé, man går ind og ja. Jeg synes, man hjælper. Altså det synes jeg i forhold til, hvis man piller ved, hvordan personen skal se ud og sådan noget, det var det, I sådan snakkede med os før. Hvis man vil vælge
en farve øjne osv., så er vi inde i en helt skråplan, fordi det der sker, det er, at forældrene har en forventning om, hvad barnet skal blive. Og det kan jo også gå ud over, ikke bare ud fra udseende, men det vil jo lægge sig noget både hos barnet og hos de voksne. Måske ved barnet det ikke, men de voksne vil have en forventning om, hvad det barn skal være. Og det er jo helt forkert. Det kan sådan inficere alt i barnets opvækst. Men er det ikke lidt det samme, man gør, når man går ind i en sædbank og siger, jeg vil gerne have en donor, der kan det og det og det. Måske har været doktor eller er 2 meter høj og så videre. Så er det lidt det samme. Ja, men det vil jeg jo så heller ikke vælge at gøre. Jeg vil ikke fraråde andre at gøre det. Det må de selv bestemme. Men det er lovligt, jeg synes faktisk, det er lovligt at gøre noget. Ja, det er lovligt. Men jeg synes ikke, det er en ting, jeg vil lægge højt. Jeg synes, Så det du vil går være ikke ind for fuldstændig det? forkert. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tror, det vil påvirke forældrenes måde at se barnet på, hvis man vælger noget hos barnet. Ja. Hvad tænker I om tanken, altså at man kan bruge gensplejsning til at skabe det perfekte menneske? Det kommer lidt an på, hvordan at man ser det perfekte menneske. Jeg synes, tanken om at lave sådan et overmenneske, den synes jeg er forkert. Men jeg kan sagtens se ideen i at hjælpe personer med arvelige sygdomme. Hvad er dine tanker om det? Ja, det kan jeg godt høre, ikke? Ja. Jeg synes simpelthen, det er forfærdeligt at tænke på, fordi det, der så sker med det er, at vi skal definere, hvad der er perfekt. Og det definerer jo så lige pludselig os alle sammen måske ikke være perfekte. Ja. Og i det, at vi er forskellige, så giver vi rum til mange flere kreative tanker. Altså ting, der er blevet opfundet, er jo netop fordi, man har haft brug for et eller andet. Så det er jo super godt og vigtigt, at vi ikke er ens. Yes. Ja. Hvad tror I, der vil ske i fremtiden med gensplejsning? Jeg tror, det er en udvikling, og udviklingen er svært. Og specielt når det er inden for sådan noget videnskabeligt noget, så vil der være lande, der forsøger sig. Altså allerede i 94 i USA er blevet lavet forsøg med gensplejsning af fostre, så det er her, og det bliver ved med at være. Er det også din holdning til det? Ja, desværre, så tror jeg, at det bliver rigtig, rigtig svært. Så etisk råd og andre har virkelig noget for der. Ja, hvis det er sådan, man ser på det. Ja.